Peter Myhre og med nytanket optimisme ud på fuldsat stadion. Ja, kig dig bare omkring, Philip Helander, og vær glad for, at du ikke fik lov til at tage til Anderlecht, fordi det her, det kan noget i den grad. Der er så mange spændende spillere, vi skal se i reaktion her. En af dem har vi billedet her på unge Tobias Slotsager, som er et af holdepunkterne centralt defensivt for OB, som er fuldstændig uændret i forhold til startopstillingen, der tørnede ud, og var rigtig god fra start mod Viborg, hvor det ikke mål i første halvleg der. Omdrejningspunktet, det er Rami Al-Hajj, både i opspil, men også når vi kommer længere frem på banen, der var med og havde mest sidste fod på begge OB's scoringer. Så spiller i den her nyopfundne sekserrolle, men manden, som primært skal lave målene, der må vi kigge i ret af Don Peterson, men det er et spændende hold under ledelse af en ny, spændende træner, Søren Krogh, og han har ordet nu sammen med Kieran Fornuli. Ja, lige netop, Søren Krogh. De sidste ord, du har til spillerne, går de hjerne til hjernen eller til hjertet? Det går til hjertet. Det her, det er vores hjemmebane, og det er vores fans, og det er det, vi skal ud og dyrke. Tak. Ja, de fans skal hylde en ny målmand her, som debuterede. Han kan sidde en enkelt gang mod Viborg, men nu spiller han altså første hjemmekamp her i Odense. Dommer, det er Sandy Putros med Martin Markus og med Ole Kronlykke på linjerne, og med Michael Tyggaard og Simon Burlund Rasmussen ude i varbilen. Lad os håbe ikke for lejlighed til at snakke så meget om dem i dag. Oi, Omo Juanfo, matchvinder som nævnt forleden mod FC Midtjylland, og også helt i front i dag på det her Brøndby-mandskab, som jo har en enkelt ændring, og det er de nødt til. Never change a winning team, det kan man ikke, når den ene stopper for rødt kort, og dermed karantæne. Henrik Hekheim helt ude, og ny mand Sebo Lonsen, som glider ind på højre vingbak, og interessant nok skubber Sean Kleiber, en af de bedste vingbaks i ligaen, ned på en højre stopperposition. Ellers uændret fra Jesper Sørensen, som vi skal ned til nu. Jesper Sørensen, OB's tekniker Rami Al-Hajj spiller igen, som han gjorde sidste uge, nede på den her 6. position. Hvordan skal I forsøge at udnytte nogle af de mulige svagheder, han kunne have i det defensivt? Ja, vi skal jo prøve at se, om vi kan stikke hans offensiv, og så måske udnytte de mangler, han har defensivt. Tak. Og det bliver interessant at se, for vi roser Al-Hajj rigtig meget efter indsatsen mod Viborg, men kan han stå imod, kan han gøre det samme med modstand, med alt respekt for Viborg, er svære og højere kvalitet. Den bliver i hvert fald trygtøstet i dag, sagt, fordi jeg kommer til at stå over for nogle af de bedste spillere i Superligaen til lige nu i de områder, hvor han måske ikke er så stærk. Med nummer 22, Rami! Og Brøndby's spiller her, som har egne fans i ryggen fra start. Og med OB, og dermed også hjemmedebuterende målmand, med William Myhre, med OB's mest inkarnerede. Ja, de er nu inkarnerede, det meste er raden rundt her, men mest inkarnerede fans. Mest. Det er de. Suzuki scorer! Vi får den igen. Hvilken perleaflevering fra Nikolaj Wallys. 1-0 til gæsterne. Og det hele startede med stor opspilsfejl fra Mauritsen. Men det her, det er jo... Ja, vi bare kalde det klasse. Altså, først fejl selvfølgelig uden adresse. Hvad som jeg har set så mange gange før til Wallys, den her aflevering her sagt. Touchet, afslutningen fra Suzuki er outstanding, det må jeg simpelthen sige, den her aflevering her. Og derfor snakker vi om Valli som en af de bedste spillere i Superligaen. For den aflevering er der ikke mange, der kan ligge med den temperatur. Perfekt kropsposition offensiv, håndterer sig fremad. Det lander, der bliver fuldstændig fanget. Der er mange ting i det her mål her, der er på meget, meget højt niveau. Afslutning, wow. Og er der nogen, der sagde, at det japanske 22-årige Suzuki ikke kan afslutte. Nu skal vi lige se det mål her igen. Han brændte en stor chance, da Uhi fulgte op mod Midtjylland senest, men sikkert er en køle. Lys og Uhi scorer for anden spillerunde i træk. 10 minutter spillet på propfyldt stadion i Odense. Det er gæsterne her, der har festen. 2-0 til Brøndby. Ja, der gik 10 minutter sagt, så må vi sige, at udgangspunktet i den her fodboldkamp, at den har ændret sig fuldstændig. Stemningen på stadion er ikke som den var for et lille stykke tid siden. Det er to meget, meget flotte mål, hvor Brøndby, de må bare sige, de stikker bare kniven ind. Jeg lægger mærke til boldtæppet igen, Helander.
boldkæde, og så bliver han altså sat af i en mod en situation, også hvor han ikke får den løst. Vælter lidt rundt. Jeg ved ikke om, nu snakker du lidt om Anderlæg, det ligner lidt, at... Ja, jeg ved det ikke. Det er i hvert fald ikke godt det her. Han har været stærkt indbesiddet begge mål. Helander, det her så dels smider selv bolden væk og bliver sat af i den direkte duel. Det er en skidt start for ham, hvor han må forsøge på at rejse sig. Men Brøndby, kynisk, skarpe, inspireret tophold. Virkelig, virkelig en super start for dem. Wallis, der egentlig starter angrebet, Divkovic over siden. Inden det her, det sker, fin mulighed. Det virker, altså lige nu, der virker lidt som om, at hver gang Brøndby har bolden, der kan de skille OB's organisation fuldstændig lille smule mere hurtighed, ikke også? Ekstraordinær. Han kommer lige ind foran Cipollonsen her. De afleverer afleveringer op. De går ind på OB. Vi begynder at lave lidt et fejl, det var ikke karakteristisk. Jakob Rasmussen og slå sådan en aflevering. Fin afslutning med højrebenet. De byder sig ind i kampen igen. Han tager styr på den, trækker lige armene til sig. Ja. Mo Johnson skal lige tilses. Ja, de får vundet duellerne nu. Får sat sig igennem. Jeg vil sige, Tom Tribul skal tænke sig om. Det, det har han, ja. Vi har jo bare set, altså, med den måde, som man vurderer taklinger og så videre på nu, at vi ser jo mange gange, så kan han godt lægge den, når han kommer ind fra sin højre side, men her, der gør han lidt det samme, som han egentlig gjorde i Viborg. Altså, han lukker øjnene, og så sparker han alt, hvad han kan til den bold der. Og der er jo masser af tid i verden til at få sat en god afslut på et langt sidste skridt, og så hugger han bare til den. Ja, en skidt afslutning, det der. Og en forskel, det vil gøre for OB at gå til pause med. Søren Krogh, hvad signalerer den? Altså, ja, vi bruger 28 minutter på at finde en eller anden form for fodfæste i den her kamp. Føler stadigvæk, at vi skal prøve at se dem igen, en eller anden form for rytme. På trods af, at Don har en stor chance, så den kunne måske have været 2-1, men ikke en god første leg for os. Tak. Altså, Don der fart. Så det her er en køn indledning ellers, fordi det er også groet sammen, de to folk. Næsten søn, vi bliver snydt for den detalje fra Nicolai Wallis. Selvfølgelig er prisen herfra for Gitsam, der ikke bliver til noget. Ja. Det er situationen fra før. Og så har vi egentlig efterlyst et frispark til Cipollonsen, tror jeg. Ja, det er en fin fordel. Både det og Myhre, der er kold. Situationen, det er jo en stor chance til Mojoamfo. Men Greve gør det færdigt. Hvis de er på lejerskole, så ligger de i køj sammen, ikke? Altså, det er... Hvem har under? Mads ligger underst. Wallis øverst. Men prøv at lægge mærke til et overblik også. Wallis får måske ikke det bedste touch på bolden til, så justerer han bare lige ved den tilbage til Greve, der kommer. Altså, afleveringen på Wallis, det er god fodbold. Og god fodbold. Ja, absolut. Afsluttet fortællingen om Brøndbys kamp her i Odense, og målet står, og Kvistgården kan lade sig hylde. Så han tilbage, også en af de store profiler fra efteråret. Foråret er i gang for Kvistgården. Og ligesom vi hørte, OB er ved at justere planen. Ja, så sætter Brøndby dødstødet ind her. Ja, det gør de. Selvfølgelig med så store områder og en løbeduel, som Kvistgården vinder 10 ud af 10 gange mod Bjørn Poulsen. Så må det ende sådan. Men man kan godt fornemme vigtigheden. Igen, et af de her boldtab, ikke direkte til en gule trøje, så går det fremad. Jeg kan godt forstå, han... Det er i hvert fald nogle af de ting, han vil tage fat på bagefter, Søren Krogh. God afslutning. Nej, god afslutning for Kvistgaard. Sniger sig lige ind. Kommer, altså, det er jo noget af comeback, ikke? Bundgaard også, tror jeg. Det er ikke Bundgaard, der har sidsten, så er han også på tavlen. Det er det. Det betyder noget for dem. To gutter her. Også en eftertragtet mand. Mathias Kvistgaard, som sad ude med en mindre skade i forårspremieren. Det er et vildt øjeblik for ham også. Og selvfølgelig game over. Ja, de peger også lige på Bundgaard, så er han i gang i Brøndby-trøjen. Det er rigtigt, der er mange sådan. Ja, det er han nødt til at give den fuld hammer på den der. Men Pels bliver bare stående. Ikke? Gambler ikke bliver stående. Det er spørgsmål, om OB skal lave det her, så de... Gambler helt vanvittigt, ikke? Er det værd at modtage flere scoringer? Sådan?
kommer han slet ikke. Bundgaard. Flere andre tribuneafsnit er affolket. Skuffet fynboer, der er gået ud i aftenen her. En sportslig lussing i bagagen. Glæde også hos Jesper Sørensen. Det vokser sig større og større for Brøndby denne her sæson. Brøndbys udebanesektion fuldstændig pakket til sidste mand. Ingen har forladt pladserne. Men det er også lidt af en start, ikke? Ind i undertal mod topholdet. Så tager en tur til Odense og vinde 3-0. Så er man jo i gang, ikke? Fløjt fra Sandi Putros. Brøndby vinder en overbevisende og knusende sikker 3-0 sejr her i fornemme rammer i Odense. Det hele startede af orkesterleder, dirigent Nikolaj Wallys, men også Daniel Vass lyste op på en kamp, hvor Brøndbys topniveau var virkelig